50 GB, lad os lige tage dem. Kopier. Ups. Og tøm papirkurv. Det skal så lige, der er 50 GB, skal lige kopiere færdig. Videoen er lige splittet der. Nå, det glemte jeg, vi kunne lige nu strømrådet, vi kan lige se den der. Den der på 101 GB, vi kan lige putte den op nu. Her på side 2, fordi der er simpelthen så mange videoer. Nej, den står stadig som 95%. Yes, det kan vi ikke. Det kan vi så morgen. Vi prøver at reload, upload siden på den der. Vi er helt sikre på, at de er online alle sammen. Nu er du strøm og røde på den der. Yes, reload. Det skulle være i orden. Så er der den der playlist, som Anders har set. Jeg smager og lige kopierer de der 50 GB ud. Strømmen er rød nu. Jeg lige sige godnat. Så vil jeg smide de shorts og gå i seng. Skål. Yes, jeg ved ikke, vi kan nå blande saft. Stormen er rød, men blinker ikke nu. Det går op, hvad jeg tror lige, jeg har på minutter. Nej, jeg har drukket nærmest 8 liter her de sidste 2 dage, det er fint nok. Så lad os lige sætte noget. Blande noget saft her. Og lige flytte den her. I den vand, skal vi ikke lidt om kamera, der fylder vand den her. Vi begynder at uploade de her 11 videoer. Men jeg tror jeg falder i søvn inden de er online. Det tager mange timer, kan tage 2 timer. Det gider jeg altså ikke vente på nu.
der er måske nogen, der synes, det spilder tid, det jeg gør, men jeg skal lige huske, jeg skal sidde her mange hundrede dage alene. Jeg har mange hundrede dage alene i vandet. Det slår hele næste uge og næste måned og hele sommeren og resten af året. Så jeg bruger 3 dage på det her, det er ikke okay. Så det skal lige have en pause nu. Nej, jeg tager bare en dag i morgen. Lørdag, hvor jeg ikke rigtig laver noget. Jeg ser Netflix på et bade, noget spejlæg. Jeg kan godt lide at gøre færdigt, så jeg vågner op i morgen, jeg ikke skal alt muligt kaos. Så jeg vil hellere sove senere, så være færdig, når jeg vågner. Og så ikke skal sidde og rode med det der i morgen. Og kopiere 11 videoer, det gider jeg simpelthen ikke at starte med dagen. Der. Jeg vil lige bruge 20,5 timer på det nu. Jeg skal bare lige kunne fjerne de der 50 GB, så vil jeg tømme de der kontoskort, så lige lave de der 11 mapper. Så vil jeg begynde at uploade 11 videoer. Så vil jeg gå i seng, slukke lyset. Så må jeg putte online i morgen. Det er så der saft. Lad os lige køle en ekstra cola ind. Det er fint nok. Jeg sover saft og vand. Jeg skal komme i seng. Saft, vand, saft. Jeg skal drukke den der, men ikke efter 40 varmer. Suppe. Jeg skal lige stege de der 2 sidste æg i morgen. Der er brød her. Og en bolle til i morgen, og der er ost og kantost og sådan noget. Og det der kalkunbryst. 21. Det er måske i dag, det ved jeg ikke, hvilken dato er. Kigger på morgen. Yes, lad os gå i seng. Yes, den er ikke kopieret færdig nu. Klokken 20.01. Nej, jeg fortryder ikke, jeg gør det. Så ligger det, jeg kan godt lide GTA 5. Det kan jeg også næste år. Så jeg skal have en bedre computer. Men Elgiganten, de har sådan noget afdragsfri køb nu. Betaler dem 9 måneder, så. Så gør det til august eller september. Så jeg køber noget til september, måske. Så skal jeg først betale første afdrag til juni eller så. Så har jeg 3.000 ekstra morgen. Jeg har ikke sådan lyst til at starte. Jeg har ikke lyst til at starte. Jeg har lyst til at få 3.000 ekstra måneder, som jeg har gået og ventet på. Så jeg tror ikke, jeg gør det.
Jeg har ventet så mange år nu for at komme ud af det gæld. Jeg vil ikke starte 1. juni næste år mit år. Med at skal afdrage 600 kroner om måneden, 3 år til et eller andet 12.000 kroners computer der. Så jeg finder ud af et eller andet der. Jeg tror, jeg har prøvet at spare nogle penge op, så købe en kontant til 5.000 eller sådan noget. Eller 4.500. Elgiganten har lige haft sådan noget til, de har en til 4.600. Yes, nu så stoppe nu, der er ikke mere plads.